Jeg vil til sidst fortælle dig noget om, hvad du kan gøre for at bevare det gode resultat. Jeg talte om før, da jeg introducerede det her problem, at årsagen kan ligge i en benlængdeforskel, og derfor kan du altså opsøge en fagperson, som kan være med til at finde ud af, om der eventuelt skulle ligge en benlængdeforskel, eventuelt via et røntgenbillede. Men nu er det også sådan, at de fleste, som har ISCAS, har ofte haft det i rigtig, rigtig lang tid, så måske kræver der også en lille smule tålmodighed og dermed en del behandlinger fra din side af den, du behandler, for at få ordentlig styr på det her problem. Så kør på, giv det en ordentlig god chance, og langsomt vil det ofte fortage sig. Så alt i alt, du har alle chancer for at få styr på det her problem.